Tak, Lars. Det var du så sød. Velkommen til. Tak. Og jeg har fået at vide, at jeg må snakke indtil klokken 8. Cirka. Ja, i morgen tidlig. Det var da en frygtelig masse mennesker, der er kommet her i dag. Det er dejligt. Og I sidder klar. Sådan, big time. Altså, kan I høre mig? Skide godt. Det er et godt udgangspunkt. Og I er klar. Se, jeg har nemlig lavet lidt om på det, fordi jeg holdt foredrag hernede sidste år. Og der blev jeg simpelthen så positivt overrasket. Hej Peter. At da jeg var færdig med mit PowerPoint-show, så ville de helt vildt gerne stille en masse spørgsmål og snakke om den her uld. Så i år der har jeg simpelthen sagt, ingen PowerPoint-show. Nu skal vi bare snakke om ulden. For jeg ved simpelthen så meget, og jeg vil så gerne fortælle det hele. Men det er endnu bedre, hvis jeg fortæller det, I lige præcis gerne vil vide. 98, den er klar nu. Ja, det er godt. Så jeg starter lige lidt med at fortælle lidt generelt om den her uld. Og nu har jeg mine 3 fans siddende heroppe, og I hjælper mig, hvis det er sådan, der er noget, jeg glemmer at sige. Og for eksempel, er det her en han eller en hunuld? Og det ved I godt, vi har lige stået og snakket om det. Det var en hunuld, ikke? Ja. Til alle dem, jeg skal lige se, er der nogen her fra lokalområdet her? Der er lige lidt. Og så skal jeg også lige spørge, er der nogen fra Mors? Der er ikke nogen fra Mors. Det er mega godt. Så skal jeg ikke slås ihjel i dag. Jamen, så vil jeg gerne gå i gang med at fortælle, at vi jo ulvemæssigt er på den side af sæsonen, hvor at ulvevalpene er kommet op af graven. Ulven er drægtig i 66 dage, og vi har jo 7 ynglende ulve i Danmark. Og de kommer og bliver født imellem den 5. og den 8. maj. Og så går ulvemor ned i graven og føder de her unge. Og så går vi ind i det, vi kalder den trælsperiode. Det er der, hvor jeg er ikke til at være i nærheden af. Nogle kvinder kender det sikkert som noget andet, men for mig så er det min præmenstruelle ulvevalpetid. Og det er fordi, det er der, jeg skal lære hele Danmark på ingen tid, at hvis man nærmer sig sådan en ulvegrav der, de næste 1,5 måned, så forlader mor de der valpe. Og nu kommer det første gode spørgsmål. Sådan en nyfødt ulvevalp, hvor lang tid kan den overleve uden mor? Nogen har et bud? 2 dage? Forestil jer, I ved det ikke. Den er der. I er ude plukke svampe. I kommer til at skræmme hende væk. 12 timer gætter I på. I kører på mountainbike forbi, kommer til at skræmme hende væk. I ved ikke, hun er der. I er ude på jagt. I går tur med jeres hund. Den får lige lov at løbe løs. Den render derind, skræmmer ulven væk. Hvor lang tid kan ulvevalpene overleve uden mor? De er lige født. De er lige født. Og så tæller vi 5 uger frem. Det ændrer sig lidt undervejs, bare roligt. Det skal jeg nok sige lidt mere om. Den første uge, der kan de overleve 2 timer uden mor. 2 timer. Og det er fordi, der er mange, der spørger mig, hvorfor er det nødvendigt at afspærre ulveområderne i Danmark, der hvor ulven de yngler. Og det er faktisk fordi, at ulven de er mega gode til at finde et sted, hvor der aldrig kommer mennesker. Når de laver deres ulvegrav, så har der aldrig været et menneske der. De steder har vi masser af i Danmark. Problemet er bare, at når vi mennesker så finder ud af, at nu går der spor ind og ud af det der lille skovområde, så skal vi derind og kigge. Er Danmark så for lille til ulve? Nej, det er det jo ikke. For det er os, der jagter ulven. Fordi vi er nysgerrige. Det er vores største egenskab i Danmark. Vi er mega nysgerrige. Og så går vi derind, og så skræmmer vi ulvemor væk. Eller så går vi bare rundt om med et kamera og kigger og venter på dem. Og det forhindrer hende også i at kunne komme derind med mad. Og de første 5 uger, der går hun og kaster op, som vi kalder det. Og det gør farmand også. De gylper mad op til de her ulvevalpe. Og de første 5 uger, der skal de altså have varme ved ulvemor. Hvis vi forstørrer dem rigtig meget, og det er det, man godt kan komme til i juni og juli måned, som vi lige har været igennem, så risikerer vi, at hun flytter valpene. Og hvis hun har mellem 5 og 8 valpe, hvor mange valpe kan hun så nå at flytte til den næste grav, hun har, som ligger 1 kilometer væk på 2 timer, uden de bliver kolde? Hun kan nå at flytte 3. Og når hun har flyttet 3, så skal hun tage et valg.
Skal jeg lægge mig ned ved de 3, jeg har flyttet? Eller skal jeg lægge mig ned ved de 5, der er tilbage hen i graven? Og så dør der 5. Og hvis vi så jager hende med det næstbedste sted, hun er nu, og hun skal flytte dem en gang til, så sker det samme igen. Og derfor er ulven egentlig på sin vis utrolig ømtålig. Og det er faktisk lidt svært at forstå, fordi vi ser dem jo bare i zoologisk have, og der render de der hvalpe bare rundt. Vi kører i tog ind imellem dem, og vi kan få lov at smide fisk ud til dem, og de er mega nuttede. Nej, det er svært at være ulv. Det er det. I Danmark, der har vi lige nu... kom herover og hør om ulven. I Danmark, der har vi lige nu... nu skal I se, jeg er i Silkeborg, og lige her øst for... Hvor langt er der til Glusted Plantage herfra? Det er lige herude. Der er ikke så langt ud. Hvis man går længere ud, så er det noget, der hedder Jøllund, eller det er syd for. Og så har vi Harald Hede, og så nærmer vi os, kommer over mod Ikast, Herning og alt det derovre. Men i Glusted, der har vi et ulvepar nu, som har hvalpe. Og vi ved ikke helt nøjagtigt, hvor mange hvalpe de har endnu, men det er 100% sikkert. Og nu skal jeg fortælle jer hemmeligheden om, hvordan vi ved, at en ulv, den har hvalpe. For det første, så plejer vi at kunne se i sneen, når mor hun er i løbetid. Det er sådan nogle røde pletter. Og så kan vi se, når farmand, han begynder at gå sådan et stykke bag ved hende. Det kender I sikkert for hundene. Sådan et stykke bag ved hende. Så ved vi, at der er noget, der virker. Det er interessant, det her. Så kører naturen. Og så parer de sig. Det kan man som regel også se i sneen. Og det gør de rimelig effektivt, kan man sige. Det kan vi også se på vores vildkamera. Og så sker der det en måned før hun skal føde. Det vil sige omkring 1. april. Det er der, vi plejer at sige, nu skal de have fred. Så sker der det, at så begynder hun at blive tyk. Og det kan vi også se på vores vildkamera. Så allerede nu så ved jeg, at der er ulvevalpe på vej. Og det er der ikke andre, der ved. Det tør jeg ikke sige højt. Fordi så er der nogen, der render ud og begynder at forstyrre dem med tågehorn og alt muligt. Sådan 3-4 dage før hun skal nedkomme, altså lige i starten af maj, der har de faktisk været væk fra vores vildkamera i en måned. Er nogen, der kan regne ud, hvorfor forsvinder mor og far? De har et kæmpe territorie på 250 kvadratkilometer. Hvorfor forsvinder de fra lige det område, hvor graven er, i en hel måned, lige inden de skal føde? Det er nemlig mega klogt. Er der nogen, der har et bud? Spor og territorier. Men hvorfor lader de det område, de skal føde i, være helt i fred i en hel måned? Ja. Så samler der sig mad. Ja. Og det betyder faktisk, at lige inden ulven skal føde, hvis det virker, så begynder vi at få observationer ind fra det, vi kalder randområderne rundt om deres territorier. Alle mulige gudsjammerlige steder, hvor de render rundt og jager med vildtet, så samler det sig hele sig. Det er eddermame smart. Mega smart. Så nærmer vi os fødetidspunktet, og det er der starten af maj, så begynder hårene at falde af hernede. Og de her divorter, dagen før, der bliver de tydelige. Så er mor væk i 3 dage, og så kommer hun ud, og så tisser hun i 3,5 minut. Det er altså længere tis. Det vil jeg bare lige sige. Når hun står der og tisser, så gælder det om at have sat vildkameraet det helt rigtige sted. For hvad er det, vi skal nu? For at finde ud af, hvor mange ulvevalp der er. Vi skal tælle patter. Det var ikke til dig. Det var lidt uheldigt, at jeg lige ramte dit øjne der. Vi skal tælle patter. Fordi hvad fortæller antallet af patter? Det fortæller, hvor mange ulvevalp der er. Så inden nogen har slået dem ihjel, nogen har set dem, nogen ved, hvor de er og alt muligt andet, så ved jeg nu, hvor mange ulvevalp der er. Og det kan jeg så følge med i. Okay, nu røg der en pat. Så røg der en valp. Men alle ulvevalpene, de overlever faktisk i Danmark, selvom det normalt 50% dør. Og det betyder faktisk, at vi er et mega godt ulveland. Vidste I det? Vi er et fantastisk ulveland. Vi har aldrig haft en ulvevalp, der er død inden for det første år, hvor alle andre lande regner med 50% dødelighed. Det er vildt, ikke? Det, der bare er problemet, er, at vi ved ikke, hvor mange der er smuttet inden. Kan I følge det? Altså blevet forstyrret til døde. Det ved vi ikke.
For kommer vi ud til sådan en ulvegrav og vil grave hår ud for at tage DNA for at se, hvor mange der er, så er de som regel faldet sammen af en eller anden mærkelig grund. Og det foregår også. Nå, men lige nu, der foregår det her jo så her i Gludsted. Det foregår i Oksbøl. Der er også ulvevalpe. Så har vi ulvevalpe i Boris, og vi har ulvevalpe i Klelund, og så har vi ulvevalpe i Stråsø, og så har vi ulvevalpe i Klosterheden. Det er godt nok mange ulvevalpe. Hva? Og de får mellem 5 og 8 ulvevalpe alle sammen, så hvor mange ulve har vi så næste år? Ja, hvis man bare lægger dem oven i hinanden, så har vi mega mange ulvevalpe. Men det er lidt sjovt, sådan er det ikke rigtig foregået nogle år tidligere. Det er ligesom om, når de der ulvevalpe, de render ud fra det der område, hvor de var helt vildt trygge, så siger det, puff! Så tager havgusen dem. Så forsvinder de. Og det er nok det største problem, og derfor er ulven fredet. Det er så ikke nok i Danmark. Hvis man gerne vil se ulvevalpe, så er det i løbet af den næste måned. Der kan man se, at de sidder et eller andet sted, afsat på det, man kalder en rendezvusplads. Bare gå ud, kig 300-400 meter ud i terrænet, så et eller andet sted, der sidder ulvevalpene og keder sig og leger og venter på, at mor og far de kommer. Mor og far de har gravet små knoglestykker ned til dem, som de kan rende og grave op og snuse sig frem til at spise i, og sådan fungerer dagen. Specielt hele dagstimerne, der render de og leger, fordi der sover mor og far, de skal ud på jagt om natten. Og grunden til, at mor og far jager om natten i Danmark, ved I hvorfor det er? For at undgå mennesker. Lige præcis. For ellers vil de faktisk lige så helst jage om dagen. Yes, så lige nu, der er vi på vej ind i det, vi kalder ulvevalpetiden, og det betyder også, at man kan høre dem hyle. Er der nogen, der kan hyle som en uld her? Lars, kan vi lige få et ulvehyl? Og nu har Lars jo både firma og hytte og snescooter og alt muligt op nordpå, så han ved faktisk noget om det her, og det er lidt irriterende. Men det var et ægte ulvehyl, det der. Og det hyl, som Lars han ikke ved. Ved du, hvad det betyder, det hyl der, Lars? Lige præcis. Det er mit territorie PSA, eller min hjørnetænder sætter sig i din bagdel. Yes, det gør det. Og den anden, som jeg hylede herover, den betyder, nu er der mad. Og jeg har en enkelt gang stået ude i skoven i mørke, og ikke haft mere strøm på min lommelygte, og skulle tømme et vildkamera. Og da jeg så tømte det her kamera, så kunne jeg se, at jeg stod sammen med Søren, min ulvebody, så kunne jeg se, at der var en ulv, der rejste sig op på kameraet, lige foran kameraet, og strakte sig sådan. Ved I, hvad det betyder? Det betyder, at den er sovet lige foran mit vildkamera. Det betyder, at jeg måske lige kom lidt for tæt på med de der vildkamera, for det er ikke meningen, at vi skal forstyrre ulven, når vi sætter kamera op. Men det opdager jeg så der. Og så sker der det, at så render min telefon tør for strøm. Jeg har ikke mere lys. Og jeg står ude i en bjergfyrområde, hvor der er 1 kilometer ud til vejen, og der er ingen sti at gå på. Og så kommer det hyl, jeg lavede herovre, så kommer det sådan lige 80 meter længere hen. Det er så ulvemor, der siger, nu er der mad, venner. Og der var vi i vinterperioden. Det vil sige, at de her ulveunger, de er altså udvokset. De er ret store. Og det, der så bliver spændende, det er, at Søren og mig, vi vender os om, fordi lige bag ved os, 100 meter den anden rende, der begynder ulveungerne at hyle tilbage. Nu kommer vi. Og ved I hvad? Så er vi tilbage ved hele debatten om ulv i Danmark. For nu ved vi, nu kommer der 8 næsten voksne ulve løbende derfra, og de skal lige hen til os, og videre hen til mor og have mad. Og det er mørkt. Kan de overhovedet se os? Kan de overhovedet lugte os? Vi har ingen lys. Skal jeg slå en prut? Hvad hjælper her? Skal jeg kaste batterier efter dem? AA, lithium, de er vilde, ikke? Men det, der selvfølgelig sker, det er, at mor kalder, og de larmer hele vejen igennem skoven, da de kommer hen til os. Der slår de lige et sving udenom. De ændrer os hovedet ikke og render hen til mor, og så begynder de at slås om maden. Og det er en fed oplevelse at stå ret tæt på at opleve, det vil jeg sige. Jeg har oplevet ulven så mange gange, at der er ikke noget i hele den her verden, der kan overbevise os om, at de ulve, vi har, de er farlige. Det er 100% sikkert. Mine 2 piger på 12 år, de kan hyle med ulven, når de er på natløb med FDF ude i Klosterheden. Og nu er der spejderleder begyndt at holde op med at skælde ud over det. Men det første gang, der havde han et problem, fordi de 28 andre piger, de blev mega bange, da ulven de svarede. Men det er vi ligesom kommet over nu.
Yes. Men vi har masser af ulve på vej. Problemet er bare, at alene i Klelund, der har vi 3 sæsoners ulvevalpe, som vi faktisk ikke kan gøre rede for. Og dem har vi jo fået masser af. Hvis I synes, det her statistik og overvågning af ulve og hvor de er henne og sådan nogle ting er super spændende, så tror jeg stopper den her. Og så siger jeg, gå ind på www.ulveatlas.dk, for der bliver hver måned opgjort, hvor mange er der, hvor er de henne, har de unger, hvad laver de, har de neonlys i panden og sådan nogle ting. Det står derinde. Okay? Nummer 4. Nej, ulvene vil helst ikke til Sjælland, men det var godt, du lige sagde det der. Fordi det er den mest irriterende lumre bemærkning, man kan få i ulvedebatten. Og det er fordi, hvorfor skal de ikke have ulve på Sjælland? Vi vil godt have dem. Du vil gerne have ulve. Okay, så jeg bliver typisk mødt med den der med, skal de ikke snart have nogle ulve til Sjælland? Sådan lidt, vi er trætte af dem herover. Og hvis vi sender dem til Sjælland, så får vi lov at skyde dem. Og det kan jeg dokumentere, det gør I ikke. Er der nogen fra Sjælland her? 1, 2, en halv. I bliver lige siddende der. Jeg går lige lidt herover af, så tager vi lidt med Sjælland. Og Falster. Se, hvad er det egentlig, der er afgørende for, om man statistisk set bedre kan acceptere at leve med ulve? Ved I, hvad det er? Det er der lavet kæmpe store undersøgelser på. Ingen får. Jeg kender mange fåreavlere, som slet ikke har noget imod ulve. Men nu kommer jeg også et sted, hvor vi har levet med dem siden 2016. Det er jæger. Ja, den er lidt mere tricky. Der er lavet en kæmpe store finske undersøgelser, for i Finland, der kan man bare ikke lide ulve. Og det mest afgørende, det er faktisk uddannelsesniveau. Så jo højere uddannelsesniveau du har, jo større er sandsynligheden for, at du er positiv over for at leve sammen med ulve. Og det er uanfægtet uddannelsesområde. Og hvor bor alle de højst uddannede? De bor på Sjælland. Det kan vi lige så godt bare erkende. Så er der en anden ting. Nummer 2 ting, der er afgørende for, at man kan lide ulve, det er alder. Jo yngre du er, jo større er chancen for, at du godt kan lide at leve med ulve. Og det vil sige, sådan en halvgammel fjold som mig og Peter, vi er sådan lige på grænsen mellem, kan vi holde det her ud, eller kan vi ikke holde det her ud. Jeg er 52, og Peter han er 50. Næsten. Ja, en måned. Ja. Så vi ligger lige det der midt imellem. Men når du begynder at komme over, så bliver man lidt mere skeptisk, og kommer du under, så bliver du lidt mere positiv. Hvad er aldersgennemsnittet på Sjælland i forhold til Jylland? Det er fyldt med unge mennesker. Mega mange studerende. Mega mange unge mennesker. Og så er der selvfølgelig også den sidste, det er det her med politisk retning. De blå kan ikke lide ulve, de røde kan godt lide ulve. Det er sådan overordnet set den nemme. Tror jeg, der bor flest røde eller blå på Sjælland? Det er ræverødt. Så jeg er ked af at sige, men om I så tager 100 ulve og skovler over den skide Storebæltsbro, så kommer det ikke til at betyde en disse, for de har ikke noget imod dem. Man kan selvfølgelig sige, rent geografisk, så har de måske kun plads til 2 til 3 ulvepar derovre, hvis de skal have mellem 100 og 250 kvadratkilometer. Men nu får de forhåbentlig snart noget mere natur, så kan der være plads til noget mere. Og så ved jeg godt, forskerne de siger, at der kommer aldrig ulv til Sjælland. Men der bliver jeg nødt til lige, kan I huske den der skide elg, der svømmer herover fra Sverige? Hvor godt svømmer en elg på en skala fra 1 til 10? 2. Hvor godt svømmer en ulv på en skala fra 1 til 10? 12. En ulv, den har svømmehud mellem poterne. Den har lanolin i pelsen, så den bliver ikke engang kold. Det er bare et spørgsmål, man har 5 jagthunde i røven. Så vælger den vandet frem for landet. Det er helt sikkert. Og så svømmer den herover. Den kan se over. Det er altafgørende. Det er slet ikke noget problem. En isvinter kan også hjælpe på det. De kan også komme til Fyn. Men den skal stadigvæk, der skal lige være nok af dem, ikke? Det skal nok komme. Jeg tror på det. Og hvis ikke, så tager jeg den her med over 1. april og tager nogle billeder, så skal vi fandme have noget ballade. Og det synes jeg alligevel var lidt sjovt. Ja, det kunne være sjovt. Den laver vi lige. Hvor var det? Ja.
Godt. Det her, der er mange, der siger til mig, jeg så en ulv, og den var mega stor. Der er faktisk ikke nogen, der siger andet. Hver gang jeg får en ulveobservation, så er det, jeg har set en ulv, den var stor. Så er det ikke en ulv. Det her, det er en kæmpe stor hundulv. De ulve, vi har, det er den grå europæiske lavlandsulv. Og det betyder, at den render ikke op i bjergene nede ved Østrig, og den vej ned sydpå. Og det betyder også kun, at den rækker halv ind i Polen. Og den kommer heller ikke fra Estland, Letland. Det er lavlandsområdet, Belgien, Holland, Schweiz, Østrig, Danmark og det vestlige Polen. Det er den bestand, vi har. Der er de der 2-3.000 ulve, og det er ikke nok til, at det er en bæredygtig bestand. De hanner og hunder, vi har samlet op i Danmark indtil videre, som er blevet påkørt, eller skudt, eller taget af havgusen eller andet, der har hunderne vejet mellem 30 og 32 kilo, og hannerne har vejet mellem 32 og 35 kilo. Og det her, det er en hundulv fra Estland, der vejer 35 kilo, så den her, den er mega stor. Hvorfor siger folk så, den var stor? Hvad? Ja, fordi de er bange, og det er fair nok. Vi har ikke haft sådan nogle krapyler her i 200 år. Altså, jeg bliver ringet op af min datter på 12 år i forgårs nat klokken 3. Jeg skulle komme ind og fjerne en edderkop. Og så prøv lige at se her. Det er da klart, at vi bliver bange, at når det er det niveau, vi er på, ikke? Altså, jeg har en kat, der har skidt ind under mit skrivebord. Hun tør ikke røre ved den. Det er en lort. Den er i hvert fald 14 dage gammel. Den er helt indtørret. Hun tør ikke røre ved den. Så kan jeg da godt forstå, at hun bliver bange på sådan en her. Det kan ødelægge hendes dag. Det er svært med de her rovdyr. I Indien, der har de 40 forskellige rovdyr. Hvor mange har vi i Danmark? Er der nogen, der kan nævne et rovdyr, vi har i Danmark? Ugler. Hvorfor er vi ikke kan lide de der ugler? Hvad? Sagde du måge? Vi kan ikke lide ugler. Og det har jeg bevis på, fordi alle de steder, hvor uglerne de skal fange deres byttedyr, som kan være mosegrise, rotter, mus, muldvarper, alt muligt andet i den kategori. Hvad gør vi der? Der sætter vi fælder op, vi smider gift ud, eller vi pløjer det op og planter hvede og havre. Hvad skal uglerne så leve af? Derfor kan vi ikke lide ugler. Det er 100% sikkert. Vi kan heller ikke lide skarv. Det er også et rovdyr. Den spiser fisk. Er der nogen her, der kan fortælle mig, hvem er skarvens største fjende? Sæl. Ulven. Du tænker simpelthen, ulven hopper lige op og nakker en skarv 20 minutter op i luften, eller? Den svømmer simpelthen efter skarven ned på bunden af Limfjorden, og den svømmer godt, ulven. Men du ved godt, at skarven er det eneste fugl, der ikke har olie i pelsen fra oliegumpen bagi, ligesom alle andre fugle, fordi så svømmer den bedre under vand. Det er derfor, de altid sidder og tørrer sådan her. De bliver faktisk våde. Det gør andre fugle ikke i vand. Ja, det er tricky. Men hvorfor kan vi ikke lide skarv? De tager vores fisk. Dumme natur. Men hvem var skarvens største fjende? Hvem sagde havørnen? Yes! Det er havørnen. I Lille Vildmose. Jeg ved godt, der er meget snak om den der skarv, ikke? Den spiser jo alle vores fisk. Hvad? Nå, ja, og du må ikke bruge noget, jeg har sagt derovre. Alt, der er sagt derovre, det er løgn. Nu kommer herover, så... I Lille Vildmose, der var der 4.000 skarv for 3 år siden. I kan se det på de der træer, de skider ihjel. Jeg kan godt lide natur, det er dødt ved, det er mega fedt. Andre siger, det er grimt, den skal til Sjælland. Skarven på 4.000 styk deroppe, så flytter der havørne par ind. Er nogen, der kan regne ud, hvor mange der er nu, 3 år efter? 800. Der er 150. Men nej, vi er nødt til at udrydde skarven. Jægerne skal have noget at skyde, så de skal ud og skyde nogle skarv. Det er mega fedt. Og samtidig kan vi også give lige sælerne og ulven skylden. Det er helt vildt sjovt, når Erling Bonnesen han skal skælde ud på sælerne og skarven. Så når der kommer en tredjedel ned i artiklen, så står der lige pludselig ulv også.
Den hedder sgu da ikke fisk. Den kommer altid lige med. De skal bare udryddes. Men havørnen, den gør rigtig meget for at påvirke de der skarv. Og det den gør, det er, at den jo 3, 4, 5 gange om dagen kan slå ned i de der reder. Og så bliver fuglene forstyrret, så letter de, så bliver deres æg kolde. Hvad sker der så? Så har vi en omelet fra i går. Og når de er ude at jage, og de svømmer rundt ude på vandet, så kommer havørnen også og slår ned. Jamen så skal de bruge ekstra energi på at flygte hele tiden. Og de kommer ikke i nærheden af de fisk, de lige har fundet. Det koster også en energi. De får ikke mad til ungerne. Det koster også fugle. Så naturen er ikke bare død og ødelæggelse, den er også påvirkning. Og den påvirkning der, det er der, hvor vi mennesker, vi ikke forstår vores påvirkning af nyfødte ulvevalpe. Eller når man lægger foder ud til små valpe, fordi nu må vi lige have det fede billede. Eller når man går tæt på de små valpe, fordi nu skal man lige filme, og sidder og filmer, fordi nu leger de lige der. Og så ved man ikke, at lige nu, der får de menneskefærd i næsen. Og hvad lærer de? Det er ikke farligt. Det her kaldes habituering, at vi lærer ulvene, at mennesker er ikke et problem. Og det kaldes fødekonditionering, hvis vi begynder at lægge mad ud til dem, og de kommer hen til os. Det er det, vi udsætter ulve i zoologisk haver for. Det er derfor, der er 5 meter høje hegn om ulve i zoologisk haver. Fordi hver dag bliver de fodret af mennesker. De får mad, der lugter af mennesker. De tror, at mennesker er lige med mad. Men de bider stadigvæk med 300 kilo per kvadratcentimeter. Så hvis de slipper ud af den der zoologisk have, så en ulv, den har altså ikke lært at jage. Den har stadigvæk en kæmpe tandsæt. Den bliver stadigvæk sulten. Hvor tror jeg, den skal finde mad henne? Emma. Den går hen til det nærmeste menneske. Og det er noget skrammel. Derfor er der kæmpe hegn om de ulve, vi har ødelagt, for at de kan leve i natur eller i zoologiske haver. Og det er også derfor, der det der spørgsmål, jeg tit får. Hvordan kan det være, at vi skal have kæmpe hegn om det med zoologisk have, når du siger, at det er okay, de render min baghave, Thomas, du er da snot dum. Det er ikke helt den samme opdragelse, de ulve, de har fået. Der er stor forskel. Nå. Nu har jeg altså snakket i hvert fald 3 minutter. Så nu skal I altså sige noget her. Hvad kunne du godt tænke dig at vide om ulven? Hvad? Kan du se, kender I det der med, at der bliver slået et billede op i den lokale Facebook-gruppe, og så ligger der et dødt dyr, og så kommer der lige 50 jæger, der siger, at det er ulven, der spist det. Fordi at det er et ribben, der er bidt over. Det her ribben her, det er spist af en ravn. Og så kan man høre, at alle jægerne, de påstår, det er kun ulven, der kan spise et rådyr ribben på den her måde. De vil så gerne have det hele, det er uld. Jamen, hvordan tror I, ved I hvorfor, at rovdyr spiser et ribben? Altså, det er jo ikke Kips tips, det her. For at få marv. De kan rigtig godt lide marv. For at få hul ind til de gode proteiner, som er indvoldende, de spiser først. Blandt andet, ja. Hvorfor spiser de også pelsen? Hvis I ser et dødt dyr, der ligger, og der er fuld af pels rundt omkring, så er det fugle, der sidder hakket i den. De gider ikke pelsen. Men hvis I ser et dødt dyr, og der ikke er et gram af pels rundt om, og det pels, der er spidt af, det er spist, så er det rovdyr. Og rovdyr, de bruger de her små knoglerester og pels til at skrabe deres tarme, så de kan få parasitter og bakterier ud. Det er simpelthen tandbørstning af lortekanalen. Og det kommer ud af analinden. Og derfor plejer jeg også at sige, at hvis jeg ser sådan en ulvelort, så er det lige værd med at gå hen og pille for meget ved den. Der er en grund til, at vi har både masker og handsker på og sådan noget, når vi samler dem ind for at lave DNA. Men der er en grund til, at dyrene gør det her. Og det gør ræv også, det gør morhund også, det gør jeres hund også. Jeg har haft 3 hunde i dag, som har fået lov at tage en knogle herover. Det var første gang i deres liv, de var tæt på en rigtig knogle. Fedt hundeliv, siger jeg bare til jer andre. Men de fik lov at tage den med. De vil gerne spise sådan en. Og så tænker I, det kan de ikke. Jo, det kan de. Min hund, som er en lille FT-springer, som døde i fredags der og sådan noget andet, så den er på 25 kilo, den kan æde sådan nogle store lårbensknogler fra kvæg. Og så påstår halvdelen af Danmark, at det her, det kan kun en uld gøre. Kan I følge mig? Der er så meget helt grundlæggende viden, som vi kommer ind på, når vi lige pludselig skal til at leve med en af de største rovdyr.
Og jeg er godt nok glad for, at det ikke er bjørnen, vi har fået, for så var vi døde alle sammen. Det var faktisk lidt sjovt, dengang tyulden den blev fundet, ikke? Der var den død. Og så gik hele debatten på, nu skal vi dø. Men den var jo død. Hvad skulle vi dø af? Og det sjove, det var så, at den havde jo sin bror med. Og den var jo nede i Midtjylland. Den opdagede man først 3 måneder efter. Og siden da, så har alle ulvehaderne sagt, prøv lige at høre her, de der ulve, de bliver jo ikke set, når de indvandrer. Hvad mener du? De dukker op alle mulige steder. Hvor lang tid tager det en ulv at rende fra Hamburg til Midtjylland? Hvor lang tid skal den bruge på det? 1,5 nat. Max. Så spørger jeg lige, hvor mange af jer sidder ude om natten og kigger ud over markerne og kigger efter en ulv? Og så kan vi ikke forstå, at de ikke bliver set. Det er fandme ikke til at se noget der om natten. Det er det ikke. De kan også godt have reflekser på. Ja. Jeg har en lille historie om vildkamera. Fordi det er nok en af de ting, jeg har dummet mig allermest med i hele ulveverdenen. Fordi jeg fik i starten, i 15 tror jeg det var, sponsoreret 50 vildkameraer af Københavns Zoologisk Have, for de vil gerne yde oplysning. Det er fint. De vildkameraer, det var sådan nogle almindelige akorn, som alle jæger bruger i dag. De koster 1.500 kroner, æder en helvedes masse barier, kan ikke tåle fugt, ligesom resten. Og dem satte vi op, og 1,5 år efter, der smed jeg helt lortet ud. Jeg har ikke fået et eneste ulvebillede. Og jeg vidste, der var ulve. Så ringede jeg til USA. De har forstand på ting derovre. Og så fik jeg at vide, hvis jeg skulle filme ulve, så skulle jeg købe Bushnell. Så var 0,2 sekund om at starte, fokusere og tage et billede. Og dem satte jeg op, og 1,5 måned efter, så havde jeg 40 billeder af ulv. Og det er bare for at sige, at det kan godt være, at der hænger mange vildkameraer rundt omkring i Danmark, og vi ikke kan forstå, at der bliver taget et billede af ulv. Men ved I hvad? De er 1,5 sekund om at starte, tænde, fokusere og tage et billede. Hvor er ulven henne på 1,5 sekund? Men den er altså tilbage i Sønderborg. Så det er ikke ret nemt at tage billeder af ulv. Hvis I ser et privat mand tage et billede, så er det typisk, fordi den render forbi og har røven hen mod kamera og er foran kamera i rigtig lang tid. Fordi et kamera skal have sort dioder, ellers så ser ulven det. Det skal være lynhurtigt, ellers så ser ulven det. Og det skal række mindst 30 meter ud om natten. Ellers så får jeg ikke en ulv. For bare det, du har stået ved det kamera, den kan lugte, får den til at gå en bue. Yes. Nå, en af de ting, som fylder allermest, det er ulvens farlighed. Så jeg bliver nødt til at spørge her. Er der nogen her, der tænker, det var egentlig lidt nemmere, hvis den ulv der var blevet nede i Tyskland? Jeg skal nok lade være med at hænge jer ret meget ud. Er der nogen, der tænker, ja, er du landmand? Nej. Jeg har givet ham 50 kroner for at række hånden op nu, det kan jeg godt se. Ja, ej. Ja, det var da meget nemmere. Ja, det er rigtigt. Ja, alt det hegn der. Jamen lad os lige tage den. Det er et skide godt eksempel, det der med det hegn der. Hvad er det for noget med det hegn? Det lukker alle andre dyr. Jamen, hvorhen går der dyr, der ikke er hegnet ind? Og i Rusland? Ja, det er nemlig sjovt, fordi der er mange, der siger det der argument, og jeg har ikke helt forstået det. For det er jo sådan, at i 2013, da vi fandt ud af, at nu kommer der nok ulve til Danmark, fordi de har bredt sig op, hele vejen op ned fra Sachsen, hele vejen op igennem Tyskland, og nu stod de altså lige syd for grænsen, så kunne vi jo godt regne ud, nu træder de snart ind i Danmark. I 2007 blev der kørt en ulv over lige syd for grænsen, så allerede der begyndte lamperne at blinke. Og alligevel den dag i dag, så siger folk, de er kørt herop. Ja, nå, men dengang lavede man jo en forvaltningsplan for ulv, hvor alle de kloge mennesker fra Landbrugspøde, fra DOF og fra Friluftsrådet og fra Danmarks Naturfredningsforening og alle mulige andre kloge steder, de tog en tur rundt til alle vores nabolande og sagde, hvad har I lært om ulv? Hvad er I gode til, og hvad er I ikke gode til? Hvad skal vi holde os fra, og hvad skal vi gøre? Og en af de vigtigste ting, det var, landmændene, de skal have nogle penge. De skal have nogle penge til at ulvesikre deres hegn, så de ikke får døde får. For i døde får, så kommer hele ulvedebatten til at handle om det. Super. Har landmændene fået penge i Danmark siden 2012? Det er lige blevet godkendt i år, at de kan få det i hele Jylland. Så det har så taget hvad? 12 år, før vi blev enige om, at det alle andre lande rundt omkring os, de har lært, det skulle vi så også gøre. Det er det, jeg kalder fandme typisk dansk. Ja. Men nu får de så penge, og de kan få de 2 strømtråde på deres hegn.
Et normalt forhegn, det er enten mobilhegn, eller det er et fast hegn, og det er måske 90 cm højt, og så sætter man en ekstra strømtråd på for oven, og en ekstra strømtråd på ydersiden, og der skal være 4500 volt i. Det skal være sådan, der går ild i ulven herfra og hertil, hvis der sætter den næse der på. Så lærer den en gang for alle, don't ever come her again. Og det virker. På nær, hvis der er en eller anden kraftig idiot, der skyder den her ulv, så kommer der en ny, og så begynder hele møllen forfra. Og nu har vi mistet ulveparet i Stråsø 3 gange. Er nogen, der kan regne ud, hvorfor vi er det område i Danmark med flest ulveangreb? Det er ulvens skyld, siger de så. Vi vil have lov at skyde nogle flere ulve. Jamen skyd der for helvede nogle flere ulve, så mister I bare endnu flere dyr. Det er simpelthen så dumt. Nå, men I kan godt høre, at jeg er sådan lidt træt af på nogle områder. Men jeg er også meget flink faktisk, for jeg bliver ved med at fortælle, det skal nok kunne lade sig gøre. Nu har vi jo faktisk i Stråsø i 1,5 år ikke haft et forangreb. Fordi nu er de der forfold sikret. Det hele det hegnet ind, der giver tilskud. Landmændene er glade, de har fået bunkefuld af penge, og der dør ikke flere dyr. Men prøv at gå ind på Oksbøl byens hjemmeside, Facebook-side. Eller Boris hjemmeside. Ved I, hvad overskriften siger i Vestjyske hver uge? Ulvesikre hegn virker ikke. Det er brugt i 20 år i Tyskland. 20 år i Sverige. Det virker i Stråsø. Men det virker ikke ned i Oksbøl. Ja, det er jo fandens. Og sådan foregår ulvedebatten. Man skal bare have en avis, hvis man vil følge noget af den der ulvedebat der. Det er lidt så, at det ikke sådan lige... Skulle vi ikke prøve at ringe til dem, der bor oppe i Stråsø? Der bor 5 mennesker inde i Stråsø Plantage. Hende, der har set ulv flest gange, siden de flyttede ind i 2016, hun hedder Lone. Hun har set ulv 1,5 gang på 12 år. Ulvene, de yngler 150 meter fra hendes baghave. Men flytter du 5-10 kilometer uden for Stråsø, så render de hver dag ind i folks baghave, de render hver dag ind i byen, de render hver dag alle mulige steder, hvor de ikke skal, og det er både i børnehaven og ind i skolebussen, og de er også på vej ind i Netto. Og den ligger altså helt inde i Holstebro. Så jo længere væk du kommer fra at se ulven, og opleve ulven, og finde ud af, at du bliver ikke et, jo vildere bliver de her historier. Det er der også finske undersøgelser, der viser. Det eneste, der virkelig virker mod ulveskræk, er der nogen, der ved, hvad det er. Så fortæl svaret nu. Er nogen, der ved, hvad er det eneste, der virker mod ulveskræk? Hvor mange her har set en ulv? Nej, zoologisk have tæller ikke. Ja, du har set en ulv. Er der kun én her? 2? Har jeg givet dig penge for at række hånden op nu? Var der en derovre også, der har set en ulv? Må jeg spørge dig, er du bange for ulve? Nej. Dig hernede, der har set en ulv. Er du bange for ulve? Nej. Kan I se, nu har jeg statistisk validitet for, at dem, der har set en ulv, de er ikke bange for ulve. Jeg har 2 stykker. En og så en testperson, det var også positivt. Så nu har jeg lavet min egen statistik. Jeg har faktisk lidt mere had i. Fordi jeg ved, jeg har holdt over 100 ulveforedrag oppe i Stråsø. Og de gider mig ikke mere. Vi har fattet det, Thomas. Vi bliver ikke et. Vi har aldrig haft så meget vildt, som vi har nu. Ved I, hvad der sker for det første, når en ulv flytter ind i et område, i en skov? Tager alt det syge. Altså, som det er lige nu, så bliver der jo påkørt så mange krondyr i Stråsø og Klosterheden området, at ulven de kan ikke engang nå at æde det, der bliver påkørt. Altså, det er jo mellem 2 og 4 krondyr om dagen. Det er 600 kilo kød. Så det altså være en stor ulv. Og der er et par begge steder. Og for lige og nu minder jeg mig lige selv om, det er faktisk vildt vigtigt at sige, et ulvefamilie i 250 kvadratkilometer revir består af en mor og en far og deres hvalpe. That's it. Det er ikke noget med, at der bliver 20 ulve, eller 30 ulve, eller 40 ulve på et tidspunkt. Jeg ved godt, der er nogle kanadiske videoer, der viser, at nogle ulvefamilier derovre er nødt til at slå sig sammen for at nedlægge en bison. Yes, det er, når der ikke er andet at æde, og de er ved at dø af sult. Lad os blive enige om, at den dag, der ikke er mere mad i Danmark, så sker det samme her. Men der er eddermame med længe til. Vi har 400.000 rådyr, 30.000 krondyr, endnu flere dårdyr, og hvad ved jeg. Og så kan vi æde gæs og fasaner og alt muligt andet, og de kan også tage et forår, hvis det går helt galt. Og inden vi kommer derhen, så er der rigtig, rigtig langt vej. Hvis vi havde 100 ulve, der kun
åd krondyr, så ville de æde 10% af jagtudbyttet hver år. Det er altså meget lang tid, det blev et problem. Yes. Hvad? Nordens farligste dyr? Det er garanteret et eller andet med små vinger, der kravler ind i... Skovflåt? Ja, det tænkte jeg nok. Ja, men der har bare et eller andet, der siger mig, at jeg vil hellere bide sig en skovflåt, end jeg vil æde sig en uld. Altså, det er bare sådan ligesom mere... Ja. Men sådan er der så meget. Ulvens farlighed, det var lige det, vi kom fra. Det, der virker allerbedst, og det kan jeg se på de mennesker, jeg møder hver dag, det er, når man ser en ulv. Når man ser en ulv, og så, typisk ser man den på 300-400 meters afstand, den opdager en, og så smutter den lige ind i skoven. Altså, de mountainbiker og cykelrytter, der kører rundt i Stråsø nu, de gider jo ikke engang stoppe for at se ulven, når de ser den mere. De kører bare videre. Og så sender de sms, den var der, Thomas. Tak. Så skriver jeg det ind. Så vand kan man blive til. Det lyder lidt vildt, ikke? Altså. Og der er jo ikke noget, der tyder på, at trafikken i Stråsø er blevet påvirket, selvom folk siger, vi skal ikke have det lort, folk tør ikke bruge naturen mere. Vi bliver begrænset i vores færden. Okay, venner, prøv lige at booke en fucking shelter ude i Stråsø. Der er optaget 2 år frem. Og så siger I, at folk tør ikke gå i skoven mere. Når der er åben skovdag derude, så er jeg nødt til at slukke min vildkamera. Fordi 32 gigabyte og 6 lithiumbatterier, det er ikke nok til at holde et dag med alle de biler og mennesker, der går forbi. Stråsø besøges over 100.000 mennesker om året. Klosteden er 200.000 mennesker. Hvis de ulve, de var mennesker, så havde vi nok opdaget det nu. I Tyskland, der bor der 1300 ulve nu. 80 millioner mennesker. Der er aldrig blevet bidt et menneske. Og den hollandske historie, det er fake. Yes. Vores ulve er alle sammen tyskerulve. De er kommet fra... Den første ulv, vi fik, den kom ned fra Sachsen, som faktisk er det område, der ligger tættest over på Polen, hvor de indvandrede, da de væltede muren. Og så... vi fik en hanulv ude i Stråsø på et tidspunkt. Vi kaldte ham Hamborg-drengen. Der var lidt havnearbejde over ham. Han havde nogle mærkelige pletter og farver, og han var simpelthen så grim. Og normalt så kommer hunden, hun løber altid for, så kommer hannen bagefter. Og de plejer at være sådan store og muskuløse. Vi har haft en gang, der var så stor, vi kaldte den hesten. Men ham der Hamborg-drengen, han kom sådan her. Og så skal en ulv bare ikke gå. Og det første han gjorde, jeg tror aldrig han har set et får før, det var at han hoppede ind i en indhegning med 30 får og bed patterne af dem alle sammen. Han slog dem ikke engang ihjel. Altså, så er der jo noget galt i hovedet på en ulv. Han levede 3 måneder, så blev han skudt. Det havde været nemmere, hvis der havde været strøm på den indhegning. Det er det. Men der er ikke 2 ulve, der er ens. Det er sådan set det, der er min pointe med det her. De kommer forskellige steder fra og vant til forskellige ting. Nogle spiser 25% vildsvin nede i Strås eller nede i Tyskland, og så kommer de herop, og så er der ingen vildsvin. Hvad gør de så? Så skal de til at finde på noget andet. Vi kan tage til Sverige, hvor de fleste ulve, de spiser 80% op til 90% elge, selvom de har masser af krondyr og sindssygt mange grise nu. Altså i Tyskland spiser de 25% gris. I Sverige rører de dem ikke. Og det er fordi, når først en ulv, den har vendt sig til noget, den har fået succes med noget, den er blevet specialist i noget, og det dur. Hvorfor skulle den så lave det om? Og det er faktisk lidt tankevækkende, fordi vi mennesker, vi er der lidt på samme måde. Hvor mange herinde har købt den samme mærke bil 3 gange i træk? Du er helt pinlig over det. Jamen det er sådan, det er. Hvor mange herinde har en yndlingsret, som har været den samme i 5 år? Ja. Vi er ikke anderledes end ulven. Det er vi simpelthen ikke. Hvor mange her har været på ferie det samme sted mere end 3 gange? Det var slemt den der. Yes. Og sådan er ulven også. Så også for at sige, at chancen for, at ulven lige pludselig en dag hopper ud af skoven og hopper op i hovedet på Peter, fordi nu synes den lige, den vil smage en menneske, den er altså ikke ret stor. Det svarer faktisk til, at I går ned på Jensens Bøfhus og forlanger, at der kommer bjørn på menuen. Det kommer ikke til at ske. Nå. Hofretten for de danske ulve, det er en halv år gammel kronkalv. Det gør simpelthen det, at den render op bag ved mor, som render her,
og hun render stolt med hendes lille kalv bagved, og så render kalven her, og den vejer måske 30-40 kilo, og så kommer far eller mor, ulv, og så tager hun lige ved den der kronkalv over ryggen, og så gør hun lige sådan her. Så knækker ryggen, tager den op i munden, og så løber den videre. Et skridt, hvor den sætter farten ned, et skridt, hvor ulven er op i fart igen. Det er alt, du ser. Og så render den bare med den kronkalv i munden. 90% i Yellowstone fortalte, at det var under 1 år. Det er det også i Stråsø. Men det er altså ikke ret tit, vi ser dem tage frisk dyr, fordi der er så meget sygt, anskudt, påkørt, alt muligt andet. Tænk på, bare Stråsø indeholder 3500 krondyr. Altså, de vokser jo med cirka 25% om året. De kan ikke engang nå at æde væksten. Til Dyrehaven. Ved I hvorfor? Der går sådan en historie om, at ulven skal bare over i Dyrehaven, så får vi lov at skyde dem. Nej, det gør vi altså ikke, fordi ulven er fredet i alle dens naturlige udbredelsesområder. Det er en ting. Den anden ting, det er, ved I hvorfor der faktisk blev udstedt en tilladelse på, at hvis der var en ulv i Dyrehaven, så skulle den bare skydes. Kongens krondyr. Der går sådan en sjov, hvis den bare kommer til Sjælland, fordi de fik lov over i Dyrehaven at skyde den der ulv med det samme. Og det er faktisk rigtigt. Der blev udstedt en tilladelse til, hvis det var en ulv eller en hund, eller hvad det var, skulle den skydes, fordi man vil ikke have, Dyrehaven har bebyggelse hele vejen rundt. Det er så stor er stedet heller ikke. Man vil ikke have en ulv derinde. Men det var faktisk fordi, at hvis der var en ulv inde i Dyrehaven, hvor tror I så, den var kommet fra? Zoologisk Have. Lige præcis. Den var ikke kommet fra Sverige eller fra Tyskland. Den var kommet fra Zoologisk Have, og så skulle kræet bare mejes ned, og det kunne kun gå for langsomt. Men det fortæller alle de der synes, det er sjovt at fortælle en historie, ikke ret tit. Nå, hvis man skal æde sig af en ulv, hvilket land skal man så tage til? Lad os lave lidt frække en. Hvor er chancen for at blive ædt af en ulv størst? Canada. Du er også fra Sjælland, ikke? Indien, det er fuldstændig korrekt. 386 mennesker, blandet voksne og børn, er blevet ædt af ulv i Indien de sidste 50 år. Og så tænker I, hvis der dør så mange mennesker af ulveangreb i Indien, hvorfor gør der så ikke i Danmark? Og det er et pissegodt spørgsmål. Vi skal vide, hvorfor. Er der nogen, der ved, hvorfor de har problemer med ulven og rovdyr generelt i Indien? Invasion af naturen og de er pisse mange, de er vokset til 1,5 milliarder i Indien. De fælder alt skov, der ikke hedder naturnationalpark, han har sagt for at snakke dansk sprog, og de skyder alt det dyr, de kom til, bare for at få mad. 3/8 af den indiske befolkning har ikke engang strøm. De har ingen kloak, de smider madrester ud bag ved husene, lortet ligger og flyder ud i de her områder i hovedgaden. Og så kan vi ikke forstå, at ulve, der ikke kan finde mad, bliver et problem. Det er de indiske forhold. Alt går galt. Men lad os lige bruge det. Tror I, det kommer til at ske i Danmark? Der er nogen, der siger, at hvis Enhedslisten kommer rigtig meget til magten, så er det en mulighed. Men selv der, så tror jeg heller ikke, det vil. Nej. 80% af alle ulveangreb og konflikter med ulve ude i verden, de handler om, at ulven har fået hundegalskab. Det er udryddet i Danmark. Det er udryddet i Europa. Det kommer heller ikke her. Og hvis vi skulle få hundegalskab til Danmark, så er der nogen, der går rundt, jæger, der går rundt og siger, det bliver fedt, så må vi skyde ulvene. Nu synes jeg lige, du skal tænke dig om. Vi har 600.000 hunde i Danmark. De 100.000 er de jagthunde. Hvad tror du skal skyde først? Din hund eller ulven? Og så bliver der altså ro. Det er jo klart, at 400.000, 500.000 hunde, det bliver sgu også et problem for hundegalskab. Men så langt tænker de fjolser ikke. Undskyld. Jeg er lidt direkte, men jeg har godt nok sagt det her mange gange. Yes. Fjernelse af levesteder, fjernelse af føde, det er blandt andet i Rusland, hvor vilde hunde prædaterer på alt vildt, så ulvene heller ikke kan finde noget mad. Og så er der selvfølgelig den her med konfrontationer. Altså hvis du går hen og kravler ned i en ulvegrav, og mor ligger der nede med en nyfødt hvalp. Det kan man jo sige, men det vidste det 9-årige barn jo ikke. Kan jeg følge det? Men det er faktisk sådan, at hvis man læser den største rapport, der er lavet omkring ulves farlighed, som hedder The Fear of Wolf,
og lavet en Linné-institut i Oslo, så er der faktisk nogle eksempler på, at ulve med nyfødte unger, de kan faktisk godt være lidt træls. Men det er ikke sådan, det slår ud, men de er der. Og derfor har jeg sådan lidt, det er nok dumt, men har I nogensinde prøvet at gå hen til en ko med en nyfødt kalv? Er det klogt? Kunne I finde på at gøre det? Kunne den 9-årige pige finde på at gøre det? Ja? Okay. Hvad så med en hund med nyfødt hvalpe? Hvis det er ens egen, ja. Ja, så hvis du har din egen uld. Ja, jeg er helt med. Ja, altså der er noget logik her, som mister lidt sammenhængen. Det største problem, vi kan få i Danmark, og som er suverænt, det jeg kalder det eneste problem, det er, hvis der er nogle mennesker, der synes, at for eksempel det billede af den uld her, de gerne vil tage, det er det vigtigste i hele verden. Det er vigtigere end andre menneskers sikkerhed, det er vigtigere end ulvens overlevelse i Danmark, og det er vigtigere end naturen. Så tager man ud, og så begynder man at hænge bacon på alle træerne, og smøre sig selv ind i leverpostej, eller lægge små røde bøffer rundt på vejene. Og så sidder man der med sit kamera og venter. Og på et eller andet tidspunkt, så kommer ulven og bliver glad for det her. Og så finder den ud af, at det lugter af menneske, og menneske lige med mad. Og på et eller andet tidspunkt, så bliver de venner, de her to, og han får sit fede billede. Og så tager han hjem. Og hvad gør ulven nu? Jeg skal sgu da ud og finde et menneske. Jeg skal da have noget mad. Kan I følge det? Det er sket flere steder, blandt andet 2 fuldstændig uforklarlige hændelser i Canada og USA, hvor en lille pige er blevet ansat i en bjerglandsby og render ud i naturen, og lige pludselig kommer der 5 ulve og angriber hende og æder hende. Og så finder man ud af, en uge inden var der 5 drenge, der havde mødt de her ulve, og de var nødt til at tage sådan nogle kæppe op for at holde dem væk. De stod simpelthen med store pinde, sådan her, og alle ulvene var inde på under 5 meter. Og så har de ikke sagt noget. De vidste det ikke. Og ugen efter kommer hun og bliver et. Det man fandt ud af, da man undersøgte det der, jeg skal lige sige, man satte militæret ind og nødskød alle ulve i 100 km omkreds. For man har aldrig oplevet noget lignende i Canada. Ulve æder ikke mennesker. Heller ikke i Canada. Selvom mange folk gerne, de er nødt til at gå med rifler og gevær. Nej, det er fordi, de er pisse smart. De har ikke brug for det. Og hvis de har brug for det, så er det bjørn. De har 2 slags bjørn. Den ene er lidt mere træls end den anden, og det er fair nok. De må godt rende rundt og se seje ud, men de skyder dem jo aldrig alligevel. Det, de fandt ud af ved den undersøgelse, det var, at hen i den bjerglandsby, hvor hun var blevet ansat i det her mineselskab, der var der nogle arbejdere, som havde sådan nogle små vinduer om på bagsiden af bygningerne. Og der havde de siddet og spillet ulvebingo, smidt små kødstykker ud. Og det har de gjort længe. Det gjorde de hver aften. Og så havde ulven lært, at mennesker er lige med mad. Og så blev det hård vinter. Føden blev knap. Og så går de i gang. Så møder de et menneske, hun havde ikke noget mad. Så møder de der drenge, de sagde ikke noget. Og så kommer hende en lille der. 1 dødsfald i Canada de sidste 100 år på grund af ulve. Det er altså ikke ret meget. Er der nogen, der ved, hvor mange ulve de har i Canada? 40.000. Godt. 1 dødsfald på 100 år. 40.000 ulve. Er der nogen, der kan regne ud statistisk set, hvornår skal der dø en af uld i Danmark? Er vi i 3911 eller sådan en ting. Vi skal virkelig være dumme, hvis der er nogen, der skal dø. Vi skal lade være med at fodre dem her. Vi skal lade være med, hvis der kommer en uld, og den nærmer os, og den kommer ind på 30 meter, og det ser ud, som om den kommer tættere på, så skal I huske, det her det er ikke være en hund. Hvad vil I gøre, hvis en hund, den kom hen mod jer, og I ikke kendte den? Den har ingen snor på ude midt i skoven, I er alene. Så vil I råbe af den, hey skrid, bulldog, eller hvad du nu var for en. Det samme skal vi gøre med en uld. Klap i hænderne. Den tror, det er et skud, det siger, piu, så er den bare væk. Eller råb af den, smid en pind efter den. Vi får de ulve, vi fortjener. I kan også sætte det ned på hug og begynde at klappe med den og dele jeres madpakke med den. Ser jeg det, så kører jeg over. Min bil er ikke ret hurtigt, den er fandme firkantet. Yes! Nå. Lars, hvad siger min tidsplan? Du kan ikke snakke udenom. Nå, jeg skal bare fortsætte. Kom med et spørgsmål. Kom med et ulvespørgsmål. Ja. Hvor langt sydpå? Oksbøl er den sydligste. Ja, Oksbøl er den sydligste.
Og der er også 3.500 kroner dernede. Og de er typisk omkring det, der hedder Kalles Mærsk Hede. Så er der faktisk et ulvekobbel lige nord for igen, men de har ikke fået valpe. 2 unge. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Men så kommer vi op til Boris, så der er lige midt imellem, der er de. Ja. Det der er med Oksbøl og syd for Oksbøl, det er, at der er ikke en skid der. Helt ned til Hamburg, der er får ikke en ting andet. Og det er derfor, vi også ret med sikkerhed ved, hvad der render ud og ind. De er nødt til at æde et får eller 2 på vejen, på den der strækning der ud og ind. Men at tro, der kommer ulve dernede, altså, hvis de virkelig er presset, måske en chance ned i Tinglev, hvor der er meget natur nede, men de snyder os, ulvene. Vi troede heller ikke, de ville være i... vi troede, det første sted, de ville komme, det var Danmarks største skov. Er nogen, der kan huske, hvad den hedder? Rold Skov. Der ved vi nu, der kommer de aldrig til at bo. Der er simpelthen for mange huse ude, for mange veje, simpelthen for meget larm. Danmarks største skov, det er simpelthen ikke egnet til natur. Godt så. Yes. Nå, giv mig et spørgsmål mere. Ja. Den er fra Estland. I Estland, der har man rigtig mange husdyr og rigtig meget vildt, og man passer godt på det. Det forstår russerne og hvide russerne ikke. De har så 60.000 ulve, og de vælter ind over grænsen hver år. Og så er man simpelthen nødt til at lege skydetelt. Så de skyder 50% af bestanden hver år i Estland. Jeg kan ikke huske, om det er Letland eller Litauen, der også gør det, en af de 2 lande der. Og det var en klausul, de fik forhandlet ind, da vi fredede ulven under bilag 4, at de måtte fortsætte med at behandle ulven på den måde. Og det fik de lov til. Ligesom svenskerne fik lov at skyde ulve op ved samerne. Og franskmændene fik lov at skyde ulve syd for en eller anden breddegrad, fordi ellers så ville de rende rundt nede på Rivieren dernede i Nice. Ja. Yes. Ja. Om vi har tracker på nogle af ulvene. Ja, vi satte en GPS-tracker på en valp nede i Boris. Og det var skide godt, og den kunne man følge rundt. Og 90% af tiden, der lavede den ikke andet end det, den skulle. Så rendte den til Vejle. Så holdt trackeren op med at virke. Det var virkelig succes. Det kostede 1 million. Og så rendte den hjem igen. Det er den erfaring, vi har med det i Danmark. Det er rigtig svært at tracke og sætte på, fordi i Norge og Sverige, der jager du dem bare med en helikopter, kører ud og finder sporene på en snescooter, og så jager du med en helikopter, indtil de bliver trætte af at løbe i den her 1,5 meter dyb sne, og så skyder du dem med døvelspil. Men det kan vi ikke i Danmark. De bliver aldrig trætte af at rende i en majsmark. Vi bliver trætte af at rende rundt og flyve rundt og lede efter dem. Det kan simpelthen ikke lade sig gøre. I Tyskland, der har man fanget dem i store fælder. Det måtte vi ikke i Danmark. De har heller ikke lykkes med det i Tyskland. Det bedste det er, at de havde klapfælder med sådan noget softlock på, med gummi på. Så sidder den der, og så skal du være ude ved den inden for 20 minutter, så den ikke kommer til skade. Og det var det, der lykkedes i Boris. Det tog 2 år, før vi måtte bruge dem og få lov. Jeg siger ikke noget med politik. Yes! Nå. Går det godt på de fuglekyndige rækker hernede? Hvad for en fugl tænker vi på, når vi siger uld? Er der nogen, der ved det? Hvor mange ravn havde vi for 50 år siden i Danmark? 70. Hvor mange har vi nu? 700. Hvad lever ravnen af? Ådsler. Der er noget galt. For jeg ved, at når jeg kører et rådyr ned, så kommer der først en lille faldbil og henter min bil, og bagefter kommer der 3 faldbiler og henter det rådyr. Og så bliver den kørt til Daka eller et eller andet sted hen, der er hemmeligt. Der ligger ikke døde ådsler ude i naturen. Det gør der alligevel lidt. Lad os håbe på, at nu ser jeg det selvfølgelig for at drille, fordi det er jo helt vildt vigtigt, at vi tænker over det her. At hver gang vi fjerner en ressource fra naturen, så fjerner vi en ressource fra naturen. Og døde dyr er mad for rigtig mange dyr, blandt andet dem her. Og i Stråsø, der er det verdens nemmeste sted at finde en uld, for I skal bare kigge efter dem her. Der hvor de flyver rundt, der er maden nedenunder. Og det kan enten være et dyr, som er sygt, hvor ravnene de flyver rundt og siger, "Gra, gra", for at sige til ulden, kom nu lige og æd den her, så vi kan få noget mad. Eller det kan være, at ulden har ædt noget, og nu slås de så om den mad, der er. Ravnene, de følger altid ulven. Nu har vi rigtig mange efterhånden, men vi har også flere ulve derude. Så det går rigtig godt. Det er godt for den her lille fætter her. Men ved I til gengæld, hvad det er for en fugl,
der kommer mest på et krondyrkadaver ude i Stråsø, hvis vi sætter vildkamera på? Måger? Ej. Alle vejen? Du er københavner, det kan man tydeligt høre nu. Nå, Falster, det er sgu da ikke bedre. Nå, det er musvitten. Musvitten er suverænt det dyr, som æder mest kød og bliver ved på et kadaver. I Norge og Sverige kalder man den kjøttmeise. Vidste I, det var et rovdyr? Det vidste jeg ikke. Egern, de knasker løs. Der var en finger. Ja. Der bliver spurgt. Den uld, der blev kørt ned ved Esbjerg, var det en afstikker fra Blåvand? Så bliver jeg nødt til lige at lave et opkørende spørgsmål. På et eller andet tidspunkt var der en ung mand, der fandt en ung uld, der var kørt ned, og han samlede den op og kørte rundt og viste den alle hans venner. Er det den uld, du snakker om? Ja, det var en valg fra Boris, som af urensagelige grunde havde forladt territoriet allerede i 9. eller 10. måned, hvor det var blevet født i 5. måned. Hvorfor forlader en 5 måneder gammel ulvevalp territoriet? I hvert fald ikke, fordi den har fred. Det vi fandt ud af, det var, at mor og far var forsvundet. Den var fra Boris. Så blev der kørt en uld ned, 2 ulve ned samme dag, samme weekend. Det var en rigtig dødsracer weekend, og de blev kørt ned, var det ikke op nordpå et eller andet sted. Det var en tysk hanuld, og det var en og det var en tysk hanuld, og det var en ung hunuld fra Danmark. Altså en hanuld fra Tyskland, der var indvandret, og en ung hunuld, også ned fra Boris. Det, der sker, når man skyder mor og far, det er, så eksploderer familien, og så render de bare alle mulige steder hen i panik. Og æder det, de kan få fat i. Gerne husdyr. Ja. Var det svar på det? Vi har faktisk 2 påkørt mere ulve. Den ene blev påkørt ned i grænsen, og det er mange år siden, hvor vi var inde og skrab på en kofanger dernede. Men den blev ikke fundet. Og så har jeg registreret en påkørt ulv på en kofanger oppe i Struer, oppe i Hjerm, faktisk lige i min baghave, som heller ikke led mere skade, end at den aldrig blev fundet. Men der er ikke noget i vejen med, at når ulve de udvandrer der, når de er ved at blive et år, så udvandrer de, og så render de op til fjorden, hvis de render nordpå, og så render de oven, og så kommer de op på Salling, der hører vi om, så render de ind i Aalborg og bider nogle hunde, og så render de ned igen. Og hele vejen ned igen, så skal de ud om alle de der huse, og så render de måske til Tyskland, eller bliver kørt over på vejen. Det er normalt. Eller så render de til Tyskland først, og så bliver de kørt over ned på motorvejen. Ja, de bliver 6 spor motorveje og unge ulvevalve, der er vant til skovstier. Der er en meget stejl læringskurve. Det er bare for at sige det mildt. Det er det. Og det siger bare klask. 32 kilo ulvevalg på forenden af en Porsche med 250. Det er bare et grimt billede. Ja. Nå, var det svar på det spørgsmål? I Tyskland er påkørsler den største dødsårsag. Det kan vi nok ikke bruge som forklaring til at forsvinde ulve i Danmark. Trods, der er jo kørselsforbud i både Stråsø, Kludested, Klosterheden og alle mulige andre steder. Og vi kommer nok ikke op på motorvejshastigheder derinde. Nummer 2 ting, det er krybskytteri, men jægerne siger, at i Danmark skyder vi ikke ulve. Så det gælder jo heller ikke, så det må være havgus. Den 3. største dødsårsag i Tyskland, det er andre ulve. Altså territoriehævdelse. Vi har haft 2 territoriehævdelser i Danmark. En nede i Klelund og en nede i Boris. Og jeg ved ikke, om I kan huske den historie om en uld, der var rendt op til Aalborg, og lige pludselig blev den angrebet af en jagthund. Det var meget op. Jeg troede ikke på det. Jeg tog fejl. Den rendte så ned til Boris, og dernede kommer den over og slås med hanulven, og smider ham ud, og havde nu hanuld op i Stråsø. Så det er det, man kalder en territoriehævdelse, men han valgte så at smutte, inden han døde af det. Men det kunne godt være, hvis han vidste, jeg har ikke andre steder at rende hen, at han var blevet ved med at kæmpe til han døde. Men det er 3. største dødsårsag i Tyskland. Nummer 4, det er selvfølgelig sygdom og sådan noget, der er vi nede på 4% af alle dødsfaldene. Så hvis I nu ved, at motorveje og jægere er den største årsag til dødsfald i Tyskland,
Og jeg fortæller jer, at vi har Europas højeste dødelighed blandt ulve. Faktisk er den 10 gange højere end det land, der ligger tættest på os. Hvad fanden foregår der så i Danmark? Er der nogen, der ligger og kører 250 km/t ud i Stråsø om natten? Det må da være det. Tror I ikke? Det er havgusen. Yes. Nå, nu skal vi altså snart. Lars, skal jeg bare blive ved, eller hvad? For jeg kan blive ved i 8 timer, men jeg skal faktisk tisse. Ved I, hvor tit en ulv den tisser? Når den afmærker territorie. Det er fandme løgn. Det er mærkeligt det her, det ved jeg. For hver 100 meter, cirka. Er I klar over, hvor stor en blære man skal have, når man skal mærke sit territorie er for hver 100 meter, og man render 20 km om dagen? Og det gør de altså. Det er meget hyggeligt. Yes. Nå, jeg kan blive ved med at fortælle mærkelige ulvehistorier. Er der flere spørgsmål? Er der noget, I tænker? Det skal vi lige vide. Ved I hvor? Ja. Det har jeg ingen idé om. Der bliver spurgt om ravnen er over hele Danmark, eller kun i Jylland. Det ved jeg ikke. Men jeg vil da elske, den var i Jylland. Blandt andet så har vi også et havørnepar, der er flyttet ind midt i Stråsø Plantage. Der er ingen fisk. Der er ingen gæs. Der er ingen, hvad hedder det nu? Vores hadefugl. Ravn. Jo, der er masser af ravn, og der er ingen skarv. Jeg bliver nødt til lige at sige det. Har jeg fortalt det? Nej, det har jeg fortalt. Nå. Jeg ved ikke, hvordan den er. Hvis I gerne vil se en ravn, så skal I bare gå ud på Vindhede, hvis der hvor der er ravn. Der er der Vindhede og Vestro. Så lægger jeg ned med alle 4 ben ud til alle 4 sider. Arm og ben på ryggen og kigger op i luften. Så på et tidspunkt, så kommer der sådan en her flyvende, kaldt en spider. Så siger den, ah! Så vender den om. Så siger den, ah! Ah! Og så begynder den sådan at cirkle rundt og kigge på jer. Og nu er spørgsmålet, hvor tæt skal den på, for at du kan få dit gode billede? Det næb her, det kan hakke et rådyr ribben lige over. Og det vil du altså ikke have i øjet, og det er der, de starter. Og når den kommer ned, og den kan lande på jorden, så siger det dunk. Det kan I mærke i jorden. Så skal I altså rejse jer op. De er usandsynligt kloge og hurtige. Og det er ikke den, der lander, der er problemet. Det er de 5 mere, der kommer ned opfra, der er på vej ned. Det her det er de fedeste dyr, vi har ude i skoven. Det er de klogeste dyr. Dem og så bæveren. Det er sindssygt. Ja. Vidste I godt, at der findes ulvekobler i Tyskland, der udelukkende lever af bævere? Hvad siger landmanden til det? Hvor bliver han af? Han forsvandt. En bæver er ikke særlig klog. Ja. Prøv at høre her. Lars, jeg bliver nødt til at stille dig bare lige et bæverspørgsmål. Når nu bæveren kravler ind i sin hule om vinteren, og så vandet fryser til. Og nu spørger jeg ikke, hvordan den kommer på toilet. Jeg spørger bare, hvordan finder den noget at spise? Ja. Irriterende, han vidste det. Hvorhen? Nej. Nej. Han gætter godt, gør han ikke. Det er årsagen til, at I aldrig nogensinde skal springe på hovedet i en sø med bæver. Fordi den tager pinden, den spiser jo bark, den lever af bark, og så stikker den ned i søbunden. Så når hvis det her det fryser til, så står de, så kan den tage sådan en pind der, det er sådan en madpakke. Man kan forestille at I kommer på hovedspring derned. Det er bare simpelthen noget skræmmende. Yes. Er det en god historie? Ja, I bliver nødt til at google det for at finde ud af, om det er løgn. Tak for i dag.